Mit navn er Peter, og i denne video vil jeg fortælle jer lidt om Tysklands økonomi under 2. verdenskrig. Tyskland havde en meget dårlig økonomi under 2. verdenskrig. Blandt andet kender nogle af jer sikkert historierne om, at man skulle komme med en trillebør fuld af penge, før man kunne få et brød i Tyskland under 2. verdenskrig. Men det var fordi pengene ikke var noget værd i Tyskland. Tyskland havde faktisk en dårlig økonomi inden 2. verdenskrig. Efter Wall Street-krakket i 1929 blev de amerikanske banker tvunget til at tilbagekalde mange af deres lån, herunder de lån, de havde givet til Tyskland, for at landet kunne betale de krigsskadeerstatninger, de var blevet påtvunget efter 1. verdenskrig. Dette gjorde, at arbejdsløsheden ramte 25% i Tyskland 1932. Regeringens manglende handling medførte, at befolkningen blev utilfreds, og det gjorde, at Adolf Hitler og nazistpartiet kunne få magten. Under krigen betalte den tyske regering næsten aldrig kontant. De fleste af gangene sagde de bare, at butikkerne kunne sætte det på regningen. Men regningen blev aldrig betalt, heller ikke den dag i dag. Under 2. verdenskrig var penge ikke særlig meget værd i Tyskland. Den eneste måde, du kunne få føde eller andet, du havde brug for, var ved at bytte dig til det. Du kunne for eksempel give brænde for noget mad, eller give noget mad for nogle stykker tøj.